Since OJ had isotoners, don't act like I never told ya. You know how long I've been on ya. Since Prince was on Apollonia. Since OJ had isotoners, don't act like I never told ya. Kato. Quincy and the Building. Og hvad ryger vi her? I dag så ryger vi El Nafla. Lakrids, som I kan se her, det er en 250 gram pakke. Den kan købes på Vesterbro til 290 kroner. Og som sagt, det er meget billigt, og det er premium tobak, så det smager rigtig godt. Det skulle prøves. Ja. Jeg har prøvet en del af krydssmag, og det er klart min favorit. Den er god, den holder lang tid, og der skal rigtig meget til, den smager er brændt. Ja. Der kommer rimelig gode skyer på den. Så prøv at sætte 7. Vi sidder udenfor, det kan godt være det. Ja, se der. Og det er selvom vi sidder udenfor, det blæser lidt. Altid med nogle venner, så bliver det meget hyggeligere. Hør musik. Fedt, ikke? Ja. That's how we do it. Og købt 2 nammer, som jeg synes er noget af det bedste. Fordi der er meget større flow i en standard. De er faktisk dobbelt så store. Og som I kan se, så kan man tage toppen heraf. Justere den. Og så men pas lige på, at de ikke falder ud, fordi det gør de engang med dem. Ja. Og de er nemme at vaske, og I kan have dem lang tid. Selve slangen er 2 meter og 2 centimeter i det hele, altså med hele. Ja. Og så selve håndtaget, det er 42 cm, så der er godt fastgreb på, som du kan se. Som I kan se, så kan man sidde og slappe af, i stedet for at skulle sidde sådan her, ligesom på standarden, hvor du skal sidde sådan her. Ja. Hvor du skal sidde tæt på piben her. Hvis du vil, så kan du ligge ned i din seng, eller ligge ned i din sofa, når du ligger til at filme. Og stadig kunne nå det. Hvad vil hoved bruger I så? Jeg prøver et Funny XL Party Size, bliver det også kaldt. I kan eventuelt prøve at søge på nettet efter noget, der hedder Molamix eller Elements, tror jeg den anden hedder. Som er en form for honning, som de blander ordentligt, så tobak ikke bliver alt for tør. Det gør også, at den hurtigere dør, og så er det ikke særlig sjovt at ryge, når du sidder og ryger 5 minutter, og så lortet bare smager af røv. Eller røv. Yep. Selve tobakken, den vil jeg give 90 ud af 100, fordi at jeg kan virkelig godt lide den her smag, og lakrids, det er en af mine favoritter for Nafla. Der er meget smag, og som sagt, den dør ikke hurtigt med selve smagen, og den er 100% fra start til slut igennem, så helt klart den befales for mig. Ja. Jeg giver den omkring 95. Altså, når du ryger den, det er ikke sådan noget kødigt noget, der er bare sådan, bare lige smagende. Der er konstant god lakridssmag i. Altså, den sidder på tungen, som du spiser sådan en lakridsstang eller andet weird shit. Altså, det smager jo mega god skyer, men det tæller ikke. Altså, hvis du for eksempel har god smag, men ikke så god sky som vi har, så ryger det alligevel, fordi det er jo smagen, der tæller i det hele taget. Så altså, som Nafla lakrids der, den er top notch. Jamen, jeg vil nærmest give den 100 ud af 100, fordi jeg kan ekstremt godt lide lakrids, og det er både inden for forskellige drinks, slik og så igen smag. Shots, det er godt, altid godt. Altså noget, jeg synes, den smager lidt af gajol og shots, som jeg er god fan af. Og igen, som Jesper, eller JSM sagde, så er det, fuck skyerne, hvor meget røg ud af. Det er ikke det. Man ryger for en god smag og chill. Igen, røgen, det er bare så, at man sidder og leger. Men alt det er altså, køb Nafla, hvis I kan. De har super mange gode smage, og de har også et, hvad kan man sige, er det ikke? Luksusudgaven, deres Miso, som er en finere kvalitet, hvor I også får en afsindig god smag. Der er konstant kraftig smag, men igen, der skal I nok også igen bruge et eller andet Wet n Agent eller Shisha Juice, som nogle internetsider kalder det. Selvom jeg synes, vi kommer til at lave en god del reviews her om, hvad kan vi sige, en lille måneds tid. Der håber vi på at kunne få lavet en god omgang videoer med et mærke, der hedder El Rocha, som bliver lavet på sukkerstænger, så der er hverken nikotin eller noget i. Og vi har røget, var det tyggegummi, og så en eller anden, kan jeg ikke huske, hvad den egentlig var, hvor der er rigtig god smag i. Mm-hmm. Og så er der lavet et nyt tysk mærke, som hedder Shihatsu,
hvor det er nogle mineralsten, hvor de ligger i en god omgang moulage, som er den honning, man bruger til at få smagen frem, hvor I så simpelthen bare kan bruge dem om og om igen. Måske skal I prøve vasken bagefter, men det kan vi fortælle jer bedre om, når vi engang har fået købt det. Så prøv at kigge på nettet efter det og se, hvad I selv synes om det. Vi synes, det er en fed ny opfindelse, fordi der er ikke nikotin i, der er ikke alle de der dårlige stoffer, som er i det andet, desværre. Hvad for nogle sider kan vi foreslå, hvor man kan kigge på det? Det er Shisha Shop. Ja, det er Shisha Shop, de har. Og så har Shihad så også deres egen hjemmeside, som I kan søge. I kan jo prøve at søge på Google efter det. Der kommer en del op. Vi vil linke det i vores description. Ja, der kommer vi til at lægge en del link. Men i hvert fald holde jer opdateret ind på Shisha TV omkring opdateringer, tips og tricks, fordi vi vil have alle ryger godt og ordentligt og med gode mærker selvfølgelig. For en god oplevelse. Ja, præcis. Og jeres vandpiber, hvis I køber en helt ny vandpibe, så de første 5 gange ryger på den, der kan den godt være hård, og der smager den ikke særlig godt, fordi den er ny, og rørene skal lige brændes igennem. Men efter det, så er den godt. Og køb en ny vandpibe, vask den igennem med de der plastikcitroner, I kan købe, og bagepulver, eller varmt vand med salt. Bare lige lade salten opløse først. Det var alt for os fra DVA, Shisha TV på YouTube. Og vi håber, at du vil abonnere til vores lille kanal på YouTube og se på nogle flere reviews. Det er vores anden review, så hvis du har noget at tilføje, noget vi kan gøre bedre eller noget andet, så sig det endelig, fordi vi vil gerne have, at folk de skal få en rigtig oplevelse af vandpibe, og vi vil gerne komme med et rigtigt budskab om det og sådan noget. Så kom endelig med nogle bud, eller noget andet, nogle kommentarer eller et eller andet, som vi kan gøre bedre og kigge noget mere på, og så arbejde derfra, fordi vi er jo nybegyndere til at lave videoer, så vi gør vores bedste, ikke? Men det var det. Og igen, fortsat god sommer og hygge. Jamen vi ses. Quincy op.